Det er blevet søndag, og det er blevet en ugeopdateringstid her fra minflue.dk. Velkommen til Norge. Min uge den er egentlig gået med at binde en hulens masse fluer til jer, lige få dem færdige sendt afsted, og så tage en tur herop til Norge og tage et par fridage, nyde det lidt og hygge mig sammen med familien. Det har været en fantastisk uge, ikke ret meget fiskeri, masser af arbejde, masser af afslapning. Det er også fedt. Og nu her, når vi står i Norge, jamen, så kan jeg fortælle jer, at der er ikke ret lang tid til den norske laksepremiere. Og en af de fluetyper, som altså gør sig rigtig godt til starten, hvor man får afsøgt noget vand, fundet nogle aktive, blanke fisk, det er sådan en Sunray Shadow. Og ugens tilbud til jer, det kommer til at være sådan et Shadow-sæt. Det er nogle 3 mm rør med glimmer i, giver en rigtig, rigtig super fed krop til Sunrays, og så er det engang sort ged som overving. Plastikrør med glimmer i, sort overving, lidt glimmer i, så er man altså kørende. I får link til ugens tilbud, Sunray Set, lige hernede under filmen. Og så fortalte jeg i sidste film om de her tungstenstube i den tunge udgave. Og dem bandt jeg lidt med til en god kunde, og I får lige billedet af fluen her. Den har den der tunge krop, der virkelig kommer ned og finder fiskene. Og prøv lige at se her billedet, der kom retur, at fluen altså virker ganske fornuftig. Så vil du have bundet nogle af de her fluer med en rigtig tung krop, så får du link hernede under filmen, så du finder nogle af de her tungstenstube i den tunge udgave. Det var, hvad jeg havde til jer i den her omgang fra Norge. Mandag morgen er jeg klar igen til at sende varer ud til jer, så mangler I noget. Ind på hjemmesiden minflue.dk. Linksene til tubes og til ugens tilbud finder I under filmen her. Og så vil jeg bare sige tak for, at I kiggede med. Ha' en fantastisk uge, så når vi kommer så langt. Anders og Tone, tillykke med brylluppet. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Hej.